I forbindelse med, at jeg har besluttet at lægge en gratis opskrift op på et par patent pulsvarmere, som er lavet tilbage i 2015 for Wulfsweiler, der jo ikke eksisterer længere, så har jeg også været inde og hente en gammel video, som jeg har redigeret, klippet lidt kortere, forvent noget af det video, der vendte forkert, og derfor så får du i dag en video fra 2015 om patent, og der er rigtig meget mere om at rette fejl. Opskriften på de her pulsvarmere her, dem har jeg linket til i beskrivelsen. Så jeg håber, du bærer over med, at det er fra 2015, og det er filmet via Periscope. Det bruger jeg slet ikke mere. Hej, det er Charlotte K., og i dag der skal det her program det skal handle om patentstrik, patentbasis. Så jeg håber, I har gang i et godt strikketøj, mens I skal se med her. Og så håber jeg også, at I ligesom mig har lidt hyggeligt i glasset. Jeg har taget lidt kamillete med honning. Ja. Sådan, så jeg virkelig er klar juleaften. Og så har jeg lidt forskelligt nede på min tallerken. Jeg har købt sådan nogle super fede bolcher med en lille julemand i. Er de ikke fantastiske? Jeg ved ikke helt, hvordan de smager. Så har jeg en italiensk julesmørkage, der er rigtig god. Så har Karen Wolf bagt en kleine, eller kogt, de blev kogte. Ja, I kan godt se, der er ikke meget hjemme bag mig. Jeg har købt det hele. Så. Nå, nu skal vi til det, det skal handle om. Nemlig det her patentstrik. Kan I se det tydeligt? Jeg sidder her og prøver at kigge. Det er derfor, jeg sådan lige prøver på at se, hvad der er, I kan se på skærmen. Patent, det er super elastisk, derfor så er det nødvendigt, at du laver et elastisk opslag. Jeg har lavet et helt almindeligt krydsopslag her, men sørget for at holde det løst, og det skal jeg nok nå at vise, hvordan jeg gør. Og når man strikker her, så strikker man to pinde. Når man har strikket frem og tilbage, så har man strikket en pind. Så det er lidt ligesom, når man strikker vævestrik. Det er ikke vævestrik, men man kunne godt sige, det er lidt i familie med. Og så laver man sådan nogle omslag. Når man læser engelske bøger om det her patentstrik, så kalder de omslaget, at man giver en maske et sjal på. På dansk siger vi bare, at man giver et omslag. Så er I klar? Er I klar til at se med? Yes. Hvis man tænker, jeg vil gerne se en masse mere om det her patent, så kan man gå på YouTube og søge brioche netting, for det er det, man kalder det på engelsk. Jeg vender mit kamera nu. Jeg klipper lige den her, for nu skal I bare se her. Det skal handle om lidt mere end bare strik i dag. Det skal nemlig også handle om at rette fejl. Så har I lyst til at lære at rette fejl også? Ja eller nej? Ja, så tryk et hjerte. Ja, ja. Det vil I gerne. Så, men det er ikke sådan, det starter. Så derfor så tager jeg den bare forsigtigt af pinden her. Og så lægger jeg den herover. Ej, jeg lægger den faktisk lidt uden for kameraet. Og så skal jeg vise jer, hvordan jeg slår løst op. Så. Larmer min strikkepind. Kan I høre, hvad jeg siger? Snakker jeg for lavt? Fordi det har jeg også opdaget. Det gør jeg også nogle gange. Kan I høre, hvad jeg siger? Nej. Jo. Godt. Jeg skal slå op nu. Man kan lave sådan et almindeligt opslagsløkke om pinden, eller man kan gøre, ligesom jeg gør her. Jeg holder garnet, ligesom jeg skal til at slå op. Kører lige en finger ned, og sætter min skrotopfinger, min lange mand, ind her. Og så er jeg klar til et krydsopslag. I ved, helt almindeligt, man er over at hente her og stramme til. Så er det igen bare helt almindeligt krydsopslag. Måden, man holder et krydsopslag løst, det er ved at kunne have en finger mellem hver maske. Ikke ved at slå på tykker og pinden, men ved at kunne have en finger mellem hver maske. Sådan her. Patentstrik, som vi strikker det nu her basis, er delbart med to. Jeg kan godt lide at have en kantmaske, derfor så siger jeg delbart med to plus en. Det betyder, at jeg skal slå et ulige antal masker op. I kan se, at jeg kan hele tiden have en finger imellem. Sådan der. Må ikke det nok. Lad os lige se, hvad jeg har slået op. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Sådan der. Så kan I se, det er faktisk elastisk.
Hvis man gør det, man slår op over dobbeltpinden, så får man ikke et løsere opslag. Så får man bare en lang maske. Det, der gør opslaget at løst, det er det, der ligger her mellem maskerne. Så. Og så er vi klar til opsætning. Den første pind, den hedder opsætning. Fordi lige nu, der er det bare helt almindeligt. Men nu skal vi til at sætte op til patent. Sådan der. Min første maske og sidste maske er kantmaske, og jeg har besluttet, at jeg strikker dem ret på alle pinde. Så jeg tager ret, og så skal jeg have sat op til patent. Jeg slår om pinden og løfter løs af. Det var én maske, én patentmaske, og strikker en ret. Slår om pinden og løfter af. Og ret. Sådan her hedder det bare pinden ud nu. Slå om pinden, løft af, ret. Slå om og løft af, det kan man gøre i sådan et hug og ret. Se lige her. Uppa. Og ret. Sådan der. Så har vi den klar her. Se, det ser ud som om, der er mange flere masker på pinden. Det er der ikke. Der er, nu skal du simpelthen til at strikke alle de her omslag sammen. Nu skal jeg lige have min strikpind til at være samarbejdsvillig. Sådan der. Min kantmaske er ret. Og nu skal jeg strikke en patent ret. I kommer også til i et senere periskop at lære at strikke patent vrang. Det skal man bruge, når man strikker tofarvet patent. Men i dag der handler det bare om patent ret. Så går man lige ind og siger to masker sammen. Eller omslag og maske sammen. Slå om. Løft af. Strik sammen. Slå om, løft af, strik sammen, slå om, løft af, strik sammen, sådan her, slå om, løft af, strik sammen, og en kantmaske. Nu har jeg strikket en pind patent, men jeg har jo strikket frem og tilbage over pinden to gange. Det er derfor, man siger, at patent det går lidt langsomt, fordi at man skal strikke to pinde for at strikke en. Lige nu, der ligner det jo lidt noget markværk, så jeg strikker lige lidt videre, sådan, så I kan se. Og gæt, hvad jeg skal. En kantmaske. Den her, den har ikke noget omslag. Den her, den har et omslag. Så den her, den skal have et omslag. Og den med omslag skal strikke sammen med sit omslag. Patent er super, super nemt. Der, hvor det er svært, det er, når man har lavet en fejl, der skal travle op. Sådan der. Halvanden pind har jeg strikket nu. Så se, så på den her pind her, der har den første jo, den har fået sit omslag. Så her der starter man med en ret sammen, og så slå om. Det her det hedder en patentret. Slå om, løs af. Patentret. Slå om, løs af. Patentret. Slå om. Løs af. Og se, jeg løfter den bare fra den ene pind over på den anden. Sådan der. Patentret. Eller ret patent. Den bliver kaldt begge dele. Sådan her. Nu begynder det at ligne noget. Man kan se, at det her det er min vrangside, fordi se her. Min retmaske, den har sådan en grim en her. Hvad bliver der skrevet? Jeg har meget dårlig forbindelse. Øv, Susan. Susan. Hvad er det ærgerligt? Du må se det hele på replay. Det er nogle gange, så Periscope driller lidt. Det er træls. Jeg viser lige en gang til her. Kantmaske. Slå om patent. Eller slå om løs af. Patent ret. Slå om løs af. Ret patent. Det hedder begge dele jo. Det er simpelthen de to masker, man skal kunne for at strikke basis patent frem og tilbage på pindene. Og nu vender jeg lige en gang. I kan også se, det er super, super let. Det her, det er min retside. Og med det her opslag her, man kan lave et patentopslag. Der findes flere forskellige opslag, men man kan godt slå op med sådan et helt almindeligt opslag. Jeg skal nok vise i senere periskop nogle andre opslag, der er gode til. Så kan I se her, der ser det pænere ud.
Og hvis jeg vender den om her, skal jeg lige finde min... Så har den det her bump henover. Det gider vi ikke at have. Sådan der. Nu tager jeg lige det her af pindene. Og så havde vi den her, hvor man skulle lege, man havde en fejl. Jeg har ikke lavet nogen fejl, men man kunne sige, at jeg skulle lige travle to pinde tilbage. Så travler jeg super forsigtigt op. Jeg tager bare det hele af og travler op. Og så se, min kantmask her, den er lidt, så der går hen og holder lidt på det. Det er ikke alle garner, der egner sig til patent. Det er vigtigt, at man har et godt, solidt garn, der ligesom har noget hold i sig. Her der har jeg for eksempel brugt uld. Nu sætter jeg den på pinden. Her der kan man se, der har jeg en med et omslag, så den fører jeg lige på her. Og så har jeg en uden et omslag, den er jeg bare nede og hente her. En med et omslag, så jeg stikker ind igennem masken og ind igennem omslaget. En uden. Så skal der altså også være et omslag her. Hvor har jeg det? Det ligger helt hernede måske. Hvor er omslaget? Det er væk. Det ligger der. Se. Sådan der. Jeg går bare ind og henter det sådan her, så må jeg sætte dem rigtigt. For hvis I lagde mærke til, så satte jeg lige pinden på fra den forkerte side, og det gjorde jeg helt bevidst, så jeg ikke kommer direkte ud i strik. Det er nemlig fordi, lige nu der handler det bare om at få alle de her masker tilbage på pinden, og her der har ovenikøbet tabt en maske. Det fik jeg ikke nu, det fik jeg først bagefter. Sådan der. Nu sidder de på pinden, og de sidder lidt hulter til pulter. Så skal jeg have dem sat rigtigt. Jeg har min retmaske her, der sidder og sådan lidt halv på, halv af. Sådan der. Så sidder den rigtigt. Og så havde jeg noget... skal jeg lige se her. Har jeg mon... I kan se, der mangler en maske her. Jeg har tabt en maske, den ligger helt hernede. Den hiver jeg bare lige op her og sidder på sammen med mit omslag. Og så fikser jeg den lidt senere. Ja, den skulle ikke have noget omslag. Omslaget om bagved og her. Sådan der. Og omslaget, det skal ligge sådan lidt krydset. Og grunden til, det løs nu, det er fordi, at jeg har mistet en maske her. Nu sidder mit omslag rigtigt. Så skal jeg lige herned og have samlet en maske op. Fordi den hænger her og er tabt. Så jeg vender lige mit striktøj. Fordi så kan jeg jo se, at den er tabt her fra vangen af. Eller fra retten. Så kan jeg lige give den sin maske på. Og det gør jeg ved at sige ind under her. Sæt masken på pinden. Og før den tilbage. Sådan der. Det er altid lettest at samle op, så man ser retmasken. Synes jeg. Det er en smagsag. Og jeg bruger heller ikke lige nogen hækkelnål lige her. Det synes jeg ikke var nødvendigt. Så kan jeg føre den tilbage her. Den her maske. Den vender forkert. Sådan der. Krydser et omslag. Sådan der. Vender den her også forkert måske? Ja. Sådan der. Den her den har sit omslag. Sådan der. Nej. Sådan der. Og et omslag. Sådan der. Så fik jeg dem tilbage på pinden. Og de ligger her lige så fint. Så kan jeg lige strikke igen. Så jeg siger en ret. Ret patent. Slå om, løft af. Så den her, den kan jeg se, den ligger faktisk lige lidt forkert, så den skal jeg lige have vendt. Min maske, den vendte forkert. Fordi I kunne godt se her, hvis jeg lige vender den tilbage igen. Sådan der. Så hvis man skulle strikke den, så skulle man ind og strikke den drejet ret. Det kunne man sagtens gøre. Det er ikke noget problem. Men man vil gerne have, at retmasken, den har sit forreste ben her. At det kommer herover fra den her side af, og det så ligger sådan her.
Det var lidt svært at beskrive. Det lød måske lidt kluntet, jeg beklager. Løft af. Ret patent. Slå om, løft af. Ret patent. Og så er der noget galt her. Slå om, løft af, og så mangler den her, den mangler sit omslag. Op med det. Sådan der. Ret patent. Så. Patent er jo super, super smukt. Og meget, meget, meget elastisk. Så derfor så vokser det også. Hvis man nu strikker patent, en stor, stor patenttrøje i alpaka, så vil den blive enormt luftig og enormt tung og vokse så lang og vokse så bred. Derfor er det en god idé at tage en følgetråd med af et eller andet, der ikke vokser, eller holde sig til at strikke små ting, som jeg har gjort her i de her pulsvarmere, som jeg lige har lavet opskrift og vejledning på, sådan så at opskriften den også er en vejledning i at strikke patent. Her har jeg faktisk sørget for, fordi jeg vil ikke have, at den falder af min hånd, faktisk sørget for ikke at lukke alt for løst af her, sådan så når jeg tager den på, så passer den på min hånd. Men opslaget, eller aflukningen her, den er ikke så løs, så at den vil falde af. Sådan der. Så vil jeg lige vise en mere, hvordan man kan samle op med en hæklenål. Hvis man nu lige tabte en maske, strikketøjet det har ligget nede i tasken på vej over til moster Gerda til jule, kom sammen, og så tager man det op i bilen, og så har man tabt en maske. Hader, når det sker. Det gør I også, ikke? Sådan her. Så nu taber jeg lige den her, og lader den løbe lidt. Sådan der. Den hænger her. Nej, tænker man så lige ved at få hjertestop. Kender I det? Kender I det, man er lige ved at få hjertestop, når de hænger der, alle maskerne? Ja. Så tager jeg min hækkelnål, og så går jeg ind. Jeg trækker lige min pinde her, for så kan jeg bare smide den. Og så går jeg ind og kigger på de her masker, der ligger her. Og jeg skal jo have et omslag, og jeg skal have en maske. Så hvad ligger der? Lige der, der ligger der et omslag hen over masken. Og hvad ligger der her? Her der ligger der, hvad der kunne være en maske. Og her der ligger der en, der er lidt længere, så det er omslaget. Derfor så trækker jeg masken. Og den, der bliver til den næste maske, trækker jeg hen over den, der var den lange her. Sådan der. Det var én maske reddet. Nu skal vi ind og se på den næste her. Der er også en lang og en kort. De er lidt filtret. Sådan der. Den lange er omslaget, og den korte er masken. Så trækker jeg hen over. Og igen, vend det sådan, så det er retten, I har fremme. Det er klart det letteste. Her der er endnu en. Den lange er omslaget, og den korte er masken. Sådan der. Kan I bruge den her? Tror I får brug for den? Maske og omslag. Ja, det var godt. Sådan der. Så er den samlet op, og så sætter jeg den lige på pinden. Her, og jeg satte den over på den anden pinde, men den skal strikkes heroverfra. Sådan der. Jeg har mit omslag. Og så den her, den skulle faktisk have et omslag, der lå her. Den tror jeg kommer til at tage med her. Up, up, up. Jeg tager lige en tilbage igen. Der kan man se. Ja, up. Ja, den ligger lige der. Nu har jeg fået filtret det hele så godt sammen, at man næsten ikke kan travle op igen. Sådan der. Så ligger omslaget der. Så kan jeg samle den her op. Og så kan jeg lige give den omslag på bagefter. Up. Jeg skal vist have det på min hækkelnål, for at kan se. Sådan. Ja, det er live det her. Sådan der. Og så hen over her.
Og så skulle den bare lige have sin maske på. Sådan der. Så. Omslag. Ret patent. Omslag. Ret patent. Omslag og kantmaske. Sådan der. Så tror jeg, jeg kom til at trække en maske med derover eller vende noget forkert, men det her, det er princippet i at få dem samlet op, de her masker. Sådan der. Jeg vender kameraet en gang til, og så er jeg klar til spørgsmål. Mens jeg filmer, så er det sådan, har sådan en fantastisk smart holder, som jeg har lavet ud af en æske. Så sidder min telefon hernede i denne her, og så sidder skærmen lige sådan, så jeg ikke kan se spørgsmålene. Så. Jeg strikker lige en pind imens på mit julepatent. Det bliver en vaskeklud. Og jeg strikker den i Jarbos Cotton Soft. Ja tak, de er fra Netto, Jeanette. Og så strikker jeg i Glittera. Det er den her fantastiske, elsker den. Og så, så det er pink og rød sammen. Jeg har slået 31 masker op, jeg strikker på pin 5. Og det bliver til en karklud. Nu har jeg opskriften. Kantmaske i hver side, 31 masker, pin 5, patent basis til man ikke gider mere, luk løs af. Jarbo, de findes på Instagram som snabelag Jarbo Garn. Og det er en sød, sød svensk pige, der laver deres Instagram lige for tiden. Eller der er tre, der skriver deres blogger og laver deres Instagram, og det er helt fantastisk at følge med i. Hun er rigtig dygtig, skal på kursus ved hende. I noget med noget foto. Det glæder mig til. Så jeg kan blive bedre til at tage billeder til Instagram. Så, men yes. Der var nogle spørgsmål undervejs til patent, som jeg ikke fik helt fat i, for jeg ikke kunne se dem. Det her, det var patentbasis. Spørgsmål. Jeg er klar på dem nu. Hej Solaj. Så tag lige en småkage imens. Stjerne. Så man kan næsten se, hvad jeg laver her. Hej Solvej. Så 11 er der med live nu her. Har I nogen spørgsmål til patentbasis? Og har I siddet og prøvet at strikke med, mens vi har haft det her periskop? Der kommer ingen spørgsmål. Fordi hvis der ikke kommer nogen spørgsmål, så er vi jo ved at nå til vejs ende. Så slutter det her skub fra i dag. Åha. Du får hul. Åh nej. Hvilket garn er velegnet? Jeg synes jo stort set alle uldgarner. Jeg synes, alt hvad der ikke er superwash-behandlet. Nogle superwash-behandlet, de bliver sådan lidt slasket i det, så de er ikke så gode. Men der findes også superwash-behandlinger, som der ikke bliver slasket. Det kan man næsten mærke, når man rører ved garnet. Altså, man siger sådan nogle lidt crisp-garner. Nogle lidt sprøde garner. De er gode til patent. Man siger i princippet, at alpaka ikke er super til patent. Og I kan se her, det er fordi, at mønstret, det forsvinder en lille smule i det, hvorimod i sådan en helt crisp uld. Det var godt, som var, eller solske Elisabeth var det nu, ja. Der kan I se, der står det meget tydeligere frem. Det her, det er så sådan en fisherman rib, altså en rib. Det er ikke en rigtig patent, det er en snyde patent. Her der er en rigtig patent. Den står meget mere skarp frem. Og i bomulden her, står den også mere skarp frem. Men det der er med patent, det er, at det bliver en lille smule, det vokser. Så man skal bruge det løs opslag og en løs aflukning. Og det har en tendens til at blive en lille smule slasket. Store kæmpe cardigans i patent i alpaka eller et eller andet. Lidt slasket garn, det anbefaler ikke.
Om det er sværere i to farver end i en farve, det synes jeg ikke, og det er også, vi kommer til den mellem jul og nytår, der laver jeg tofarvet patent. Der skal man bare lære vrangpatent. Og hvis jeg nu siger, at vrangpatent er absolut lige så nemt som rappatent, den strikkes bare vrang. Så har I lidt en idé om, hvad det er, I skal ud i. Var det svar nok i forhold til, hvilke materialer, der egner sig? Silke egner sig absolut ikke. Slet ikke. Masseret bomuld? No. Helt almindelig bomuld, synes jeg, egner sig fint, særligt hvis det lige bliver strikket sammen med lidt glimmer. Og jeg elsker jo glimmer i det her program. Hvis man er i tvivl, se lige øreringene her fra Netto. Jeg tror ikke, der er flere. Så. Yes. Husk at tage et skærmbillede. Husk at dele. Man kan også dele på Twitter. Det gør man ved på en... Bare lige at trække til siden, og så skriver den, vil du dele. Ja. Og man kan se min tidligere afsnit. Man kan ikke se dem. De ligger kun tilgængelige 24 timer, så sletter Periscope dem. Det er en del af gamet. Og man kan kun kommentere, hvis man er med live. Man kan give hjerter, uanset om man er live eller ikke live. Så, ja. Jeg forestiller mig, at jeg skal lave periscopes et sted til 2-5 gange hver uge med sådan nogle små ting. Åh, tak. Jeg bliver så glad, når jeg får alle de hjerter. Jeg kan godt tåle det. Så. Og det, jeg stopper ikke med at lave videoer over på YouTube. Jeg gemmer ikke dem her til YouTube, fordi det synes jeg ikke, kvaliteten er god nok til. Jamen, jeg også sidder her om aftenen, og det er lidt grynet. Men nogle af dem, hvor der folk har skrevet i periskopet, den vil vi bare så gerne have over på YouTube også. Dem laver jeg og lægger på YouTube. Der kommer nogle knaphuller nu her, blandt andet, som der er blevet ønsket over på YouTube. Yes. Flere spørgsmål? Ja, det er sådan lidt aftenundervisning, det er rigtigt. Så, og jeg forsøger at lave dem her. Omkring 17.30-tiden, det passer mig nogenlunde. Grunden til, at jeg ikke vil lave dem så sent tidligere, det var faktisk lige netop det med lyset. For jeg synes, det her lidt grynede lys, som man får af alt det elektriske lys, det er ikke så lækkert. Jeg kunne købe noget fotolys, men det synes jeg ikke, det er budgettet ikke lige til, når det er noget, der foregår gratis. Ja, det er godt. Inden længe, så kan man sidde op, så man laver dem kl. 11 om aftenen. Ja. Så. Overvejer at flytte til Nordgrønland, i det, der hvor de bare har sol 24 timer. Heller grynet live end replay. Yes, tak. Det synes jeg også, så det er okay. Så. Jeg tror, at jeg lukker ned for nu, og så vil jeg sige rigtig glædelig jul.